Jamen, vi har haft to katte i forvejen, og de var fra 2007 og 9. Og dem har vi ikke rigtig haft nogen problemer med anden normal slitage. Og vi har egentlig været godt tilfredse med dem, og timemæssigt, der tror jeg ikke, vi har nogen konkurrenter. Vi er ikke sikre på, at de når at køre lige så mange timer. Jamen altså, da jeg var hjemme og vurderede, hvad vi skulle gøre, der gik jeg ind og kiggede, hvad har vi haft udgifter. Og det har ikke været noget ud over det sædvanlige. Så hvis man dividerer det ud i de der antal timer, de har kørt, så er det noget med 5-6 kroner per time eller sådan noget. Så derfor.